ring malet ude på alle årstider og er derfor blevet, hvad man kunne kalde, årstidsmaleren par excellence i dansk malerkunst. Han kunne også male ude om vinteren og om efteråret i hårdt vejr og havde fået fremstillet specielt tøj, han kunne have på, så han kunne hærdes og sidde ude i naturen og i det fri og tage skitser og male sit motiv op. Årstidsmotivet går igen i hele hans produktion. Det med at arbejde i forskellige belysninger og i forskellige årstider. Konkret med naturen, naturalistisk og realistisk, men også sindbilledligt. I det, at årstiden jo kan opfattes som sådan en slags panoramisk livsfrise over livets stadier. Med foråret som ungdom, barndom og sommeren som livets fuldbyrdelse, frigørelse, ægteskab måske i rings tilfælde. Og så efteråret som alderdom og livets eftertænksomhed og vemod og melankoli. Og så endelig vinteren som den sidste neddrosling før døden. Ring har skildret disse fire årstider både konkret og sindbilledligt i sit værk, som er bestemt, kan man sige, af naturen. Han sagde selv i et interview, at uden naturen kan jeg ikke forestille mig en fremtid for malerkunsten. Og det efterlevede han ved at bruge naturen som det råmateriale, det er både for sine landskaber, men også i sine figurbilleder og det arbejdende menneske i naturen. Mennesket, der rekreerer i naturen. Menneskets samspil med naturen i sådan en nærmest osmotisk bevægelse, et åndedræt, som han også havde i sit eget maleri i forhold til naturen. Ja, det var så her, det hele startede. Jeg står ved L.A. Rings fødehjem i landsbyen Ring, som han tog sit kunstnernavn efter. Han hed jo Laurits Andersen og født i 1854, som det fremgår den her mindesten, der er sat op ved huset. I Rings barndom blev jernbanen fra København ned mod Vordingborg anlagt, og vi kan stadigvæk se, den ligger her lige ved siden af huset. Og det skar forældrenes grund over i to stykker. Og det opfattede Ring, eller kan man læse, som en slags syndefald. Det var ligesom om hans barndomshjem og paradisets have blev brudt op. Frugthaven, køkkenhaven kom til at ligge på den anden side af jernbanen. Men det fødte også den udlængsel og restløshed, der var i Rings sind resten af hans liv. Dette med, at jernbanen så at sige gik lige igennem hans barndomshjem, og moderniteten skar sig ind i en gammel landsbyverden, som tilfældet er her. Og siden steg han jo så selv i overført betydning på toget og rejste ind til København, hvor han gik på Kunstakademiet og Kunstnernes Frie Studieskoler og tog sin uddannelse, rejste til den store by, steg på toget her, der skar sig igennem hans barndomsland. Maleriet forår fra 1895 betegner en ny fase i L.A. Rings liv. Han havde været på en toårig rejse til Italien, følte sig modnet og fri og kom hjem og flyttede til Næstved. Der skabte han forår, som er, kan man sige, hans forlovelsesbillede og indgangen til hans ægteskab og det nye liv, han kommer til at føre, og den afklaring, der kommer i hans tilværelse efter mødet med Sigrid Ring, som han afbilder på maleriet sammen med hendes lille søster Ebba, og hun er så fin i sin kjole, som Ring har gjort rigtig, rigtig meget ud af at male. Det betegner billedet både et forår i Rings liv, men også konkret et forår i landskabet med blomstrende æbletræer og blomstrende mælkebøtter. Jeg står her ved L.A. Rings hus i Frederiksværk i Nordsjælland, hvor han boede i fire år fra 1898 til 1902. Og det var han malede nogle af sine allerbedste billeder heroppe i Frederiksværk. Han var meget tiltalt af området og flyttede herop sammen med sin kone Sigrid, da han var nygift. Og grunden til, at han var så tiltalt af det var på grund af lyset. Han har et helt fantastisk lys heroppe i Frederiksværk. Det kan vi også se i dag, hvor det er solskin. Lyset fra Roskilde Fjord på den ene side, Arresø på den anden side,
og så Kattegat på den tredje side. Der er lige så skarpt lys her, som der er i Skagen for eksempel, hvor der jo også var en kunstnerkoloni. Så det var noget for Ring, det her knivskarpe lys, som også gjorde, at han kunne male fuldstændig glasklare billeder, næsten fosforiserende i deres lys, især sommerbilleder. Og han kunne også tage rundt her og finde sine motiver umiddelbart i nærheden af huset her. Huset ligger i et vejkryds i dag. Det gjorde det også dengang. Det er vejen mod Hundested, det er vejen mod Melby, det er vejen mod Vinderød, og det er vejen ind til Frederiks Værk, der mødes her. Og igen, i overensstemmelse med Rings restløse natur, var det lige et sted, der passede ham. Han kunne hele tiden flytte sig lige uden for døren, hvor vejene var. Og så kunne han altså male i det her utroligt klare, stærke lys, der er heroppe i Nordsjælland. Det er så her, præcis her, hvor vi står nu, at L.A. Ring har malet sit portalværk til det 20. århundrede, Sommerdag ved Roskilde Fjord. Et af de mest essentielle landskabsbilleder i dansk og også europæisk kunst. Han har stået her en formentlig tidlig sommermorgen, inden solen var stået op, og malet motivet, fordi lyskilden er ikke synlig i Rings billede. Billedet har en vidnende udtoning, hvor Ring med tynde laseringer af hvidt har lagt den blå grund over, så det får det her fosforiserende indre lys i maleriet, som er det helt særlige ved Sommerdag ved Roskilde Fjord. Man kan jo sige, at billedet er malet i år 1900 på tærsklen til en ny tid, og det kan vi selv huske ved årtusindskiftet, at vi oplevede det nye århundrede, vi trådte ind i et nye årtusind, som noget jomfrueligt, noget der var uberørt. Og så den stemning er der også i Rings billede, af et uberørt landskab, helt stille, fuldstændig tavst, næsten meditativt er det at kigge i Rings billede, ud over en endnu uberørt verden og et endnu uberørt 20. århundrede, der skal til at begynde. Portalværket blandt efterårsværkerne, det er Rings billede af sin bror Ole Peter, der høster kornet. Og billedet hedder jo I høst og hænger på Statens Museum for Kunst og tilhører den danske stat og er jo sådan ikonværk af en del af dansk identitet. Man har også set Mette Frederiksen holde nytårstale med I høstbilledet i baggrunden på Marienborg. I en anden version, en lidt mindre version, fordi det er så stærkt knyttet til dansk identitet og Danmark som en landbrugsnation. Jeg står her foran L.A. Rings hus og atelier i Baldersbrønde. L.A. Ring flyttede hertil i 1902 og boede her i lidt over 10 år. Og der var han en etableret kunstner, gift, og han havde fået sine tre børn. Og huset her bag mig er en gammel landsbyskole, som han byggede om til villa og atelier. Og her har han malet en lang række af sine billeder. Ring er jo årstidsmaleren i dansk kunst. Og han har malet på alle årstider her, fordi at det var meget nemt for ham i det her landsbymiljø at finde sine motiver. Han kunne cykle og gå rundt, dels her i Baldersbrønde, men også til Hedehusene, til Vadsby og til Flyng, og finde sine motiver stort set lige uden for døren, og det passede ham rigtig godt. Han har malet pragtfulde sommerbilleder herfra af sine børn og af sin hustru, Sigrid, og han har malet vinterbilleder frem for alt. Der var nogle meget hårde vinter, mens han boede her i Hedehusene, og det var her, han for alvor også blev vinterens maler i dansk kunst. Og et af hans mest elskede og kendte billeder er malet her fra Baldersbrønde, faktisk fra døråbningen til hans hus, af postbudet, der står og kigger ud.
Billedet hedder Stygt vejr, og det er sådan et typisk ringbillede af postbudet, der står på tærsklen mellem ude og inde, som er utallige af Rings billeder af tærskelbilleder mellem ude og inde, og ligesom tøver på vej til at begive sig ud i snefoget. Ring var jo et restløst menneske. Det var en del af hans konstitution, at han flyttede sig hele tiden mellem forskellige adresser på Sjælland, og altid ud til veje eller jernbaner, ud til steder, hvor at moderniteten så at sige gled forbi, og hvor han selv kunne blive en del af strømmen mod noget andet. Roskilde Landevej førte jo til Roskilde den ene ende og til København i den anden. Og han var på det tidspunkt, hvor han boede her, en etableret kunstner, der havde mange ærner i København, hvor han fulgte med i kunstlivet, sad i forskellige komiteer og var bestyrelser og fulgte med i, hvad der skete i byen. Så det var et ideelt sted for ham at bo mellem landet, som han kom fra og var født ind i, landsbyen Ring, og så den store by København, metropolen, hvor tingene skete, og hvor kunstlivet udfoldede sig.